Halløj, her er Jesse Rano, og velkommen tilbage til Kona. Jeg ved ikke, om I kan huske sidste gang, jeg spillede det her spil. Jeg ved ikke, hvis I ikke har set det. Hvordan tønder jeg den der op? Sådan der. Hvis I ikke har set sidste episode, så synes jeg, I kunne tage og tjekke den ud. Der er et link til den i beskrivelsen hernede under, videoen. Der er sket lidt siden sidst. Spillet er blevet opdateret, og jeg er ikke helt sikker på, om... Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om vi er der, hvor vi savede sidst. Det ser ikke sådan ud, i hvert fald, men nu prøver vi lige. Ja, nu når vi dertil, hvor vi startede sidst. Ja, lad ham lige snakke færdigt ham, ellers er der altså undertekster på, så må I prøve at læse dem. Det her, det er sådan set, hvor vi startede sidst. Og jeg tænker lidt, at jeg vil lige rush det her en lille smule igennem, indtil jeg når dertil, hvor at jeg... er nået sidst. Det er altså sådan et survival puzzle spil, og jeg ved, at vi ikke skal derop i det der tårn der i hvert fald. Vi skal hen i det her hus her og have en sådan et eller andet, vi kan åbne bumne med her. Jeg kan ikke lige huske, om det er en... hvad hedder det? Hvad hedder sådan en wrench? Ja, hvad ikke, man er der? Okay. Den skal vi kigge på. Hvor har vi den? Hvor er det, vi havde den der? Kig. Er det virkelig? Det gør jeg. Faktisk gør jeg, at vi skal op i toppen af den der, for at finde det, vi skal bruge. Vi skal have åbnet de der porte her hen. Hvor ser jeg? Dem er henne. Det er nemlig låst. Og så kan vi køre videre derhen af. Vi leder efter en... Jeg lader ham lige snakke, når han snakker. Det er sådan lidt svært, når der også er spike på. Han er faktisk ret sjov, ham der. Hvis man gør et eller andet forkert, så siger han det, man skal gøre rigtigt, nemlig. Men det er altså som sagt sådan et survival puzzle-spil, og jeg synes, det er helt vildt godt lavet. Det er stadigvæk i beta, det her spil her i hvert fald. Og det skal man lige have i mente. Det kan risikere, ligesom det er sket nu her, at spillet bliver reset, når der kommer opdateringer. Sådan her. Ej, prøv at se her. Jeg har sko på, og jeg har fødder rent faktisk. Det er mega nice. Prøv at se den her boldsaks. Kan man ikke tage den? Sådan der, og vi tager alt, hvad vi kan finde her. Der var ikke mere fedt. Vores mål lige nu, det er, at vi skal hen til en eller anden tankstation, hvor vi skal finde sporene efter en, vi skal mødes med, åbenbart. Ham her manden her, han er privatdetektiv, og det er altså det går ud på. Vi skal følge nogle spor. Vi er i nærheden af Quebec i Canada i 1970'erne her. Roadblocking barrier. Prøv at se, det har han sagt en gang, og fordi jeg har taget den der boldsaks nu, så kan vi altså break den her nu. Sådan der. Perfekt. Så er den åben. Mega nice. Nu kan vi komme videre. Hvor er det awesome. Så skal vi bare tilbage til bilen her. Jeg ved godt, jeg rusher det her lidt. Som sagt, så synes jeg, I skal tage og tjekke den første episode, jeg lavede det her spil ud. Der er et link i beskrivelsen under videoen her til den, så tjek den ud, hvis det er, I synes, det her det er alt for forvirrende. Fordi jeg har altså lavet det her stykke her før. Det her, det er mega svært at styre med tastatur, synes jeg. Og lige om lidt, så bliver vejen fuld af sne og alt muligt, og så er det altså slet ikke nemt at styre. Jeg ved ikke, at jeg snakker ind over ham der. Det er der altså ikke noget, jeg ved. Så skal vi lige skynde os at køre herop til den der tankstation. Og vi skal prøve at se, om vi kan finde nogle spor, for at finde ud af, hvor er ham, vi skal mødes med, han er henne. Der er ingen, der ved, hvad der er sket med ham. Vi kører her. Det er mega svært at styre med keyboard. Jeg tror, det her det har været 10 gange nemmere med controller. Det sagde jeg også i sidste episode. Der holdt der vist en bil der. Det er godt. Nej, det var ikke en bil, det var en trailer eller sådan noget. Det er så super godt lavet det her. Jeg er helt vild med sådan nogle spil her med mega god grafik. Og alting det er bare super godt lavet. Det er mega nice det her. Hvad sker der? Kører vi selv nu? Wow. Åh, det skete ikke. Okay, det her, det skete ikke sidst. Det er jeg helt sikker på. Det var ikke det, der skete sidst. Der kom vi op til en benzintank, eller en tankstation. Og hvad sker der nu? A few hours later. Okay, et par timer senere det her. Lad os prøve at se, hvad der så sker. Nu ved jeg så ikke, hvad der sker jo. Okay. Der er mega koldt herop. Og jeg har tilsyneladende hammer ondt, fordi vi lige har kørt galt. Det er jo klart. Hvad fanden lavede han også der, ham der? Spritbilist eller hvad? Selvfølgelig er han spritbilist. Hvad skulle det ellers være heroppe i Canada? Kona. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Det gør jeg helt sikkert nok ikke. Det kunne jeg godt forestille mig, at jeg ikke gjorde. Åh, hvor er det awesome, det her. Det her er helt nyt. Det her det er åbenbart et helt andet twist end sidst, vi spillede det her. Lad os lige prøve at se, om der er noget her i den her bil, her, vi kan bruge.
It was still best to check it out and leave nothing to chance. Ja, lad os se, om vi kan. Oh. Se, om vi kan tage det her. Den der. Engraved with the letters W. Tager alt, hvad vi kan finde på den her bine her. Et billede. Fedt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal med hende. Det minder sådan lidt, grund til at jeg er lidt stille, fordi jeg lytter også sådan lidt. Jeg lytter altid de her spil her. Jeg synes, det er super nice, hvis der er rigtig godt soundtrack til de her spil også. Og det er der altså til det her. Ikke fordi jeg kan lide. Oh. Oh, okay, vi kan hoppe. Hvor nice. Det minder en lille smule om... minder faktisk en lille bit smule om The Long Dark, det her, bortset fra, at grafikken er væsentligt bedre end The Long Dark. Jeg går ikke ud fra, at vores bil, den kan køre nogen som helst steder. Den er vist temmelig stuck der, så den må vi altså efterlade. Spørgsmålet er, om vi skal gå ned ad vejen her, eller om vi skal fortsætte ned ad den her vej. Jeg tror, vi tjekker den her vej her først. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Ja, lad os prøve at se, om vi ikke kan komme ind et eller andet sted her, tænker jeg måske. Oh, her, der er en dør. His sources prevent Carl from freezing to death and save the game. Okay, en varmekilde. Det her er en varmekilde. Hvis vi får gang i den her, så kan vi save spillet. Hvad står der her? Start fire. Okay. Vi mangler noget brænde. Kan vi eventuelt finde noget brænde her et andet sted? Buddy? Er der brænde? Hvor er der brænde? Der er ikke en skid brænde her. Okay, lad os prøve. Oh, ups, der var en væg. Lad os prøve at se. Oh, kan vi tage noget af det her? Vi kan tage det her. Fedt. One lock. Og lad os se, om vi kan lægge det her i. Start fire. Åh, oh, mega nice. Og saving. Og prøv at se her. Vi får varme. Og vi får umiddelbart noget energi. Eller hvad den der hjernesymbol oppe i venstre hjørne skal betyde. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Vi får i hvert fald varme her. Nu fryser vi ikke ihjel. Og spillet er savet her. Hvor er det mega nice. Men lad os lige komme ind for at se. Kan vi overhovedet komme ind her? Åh, det kan vi godt. Hvor nice. Lad os lukke døren. Sådan der. Nu er vi i hvert fald indenfor her. Prøv lige at se det her. Prøv at se grafikken. Even better than he had hoped. Bare i forhold til The Long Dark. Jeg elsker The Long Dark. Det er, det er et af mine yndlingsspil. Men det her er jo sindssygt godt lavet. Man skal altså lige lytte. Turn on. Okay. Man skal altså lige lytte efter, hvad han siger, ham fortælleren, fordi noget af det giver meget god mening. Og resten, det er faktisk rimelig humoristisk. Hvis man kommer til at gøre et eller andet forkert, så skal jeg nok fortælle dig det, fordi så siger han det sådan en gang mere. Bare sådan en lidt anden toneleje. Ligesom med, hvad hedder det, ligesom der skulle åbne de der. Hvordan kan vi åbne den her? Sådan der. Ligesom der skulle åbne de der led der ved den der bum, der var, så jeg ikke kunne komme videre. Så prøv at se, om vi kan starte noget ild her. Sådan, mega nice, okay. Nu har vi savet gamet her. Det er altså meget fedt, meget fed feature, at vi kan save spillet. Hvad er det her? Kan vi rode i skraldet her? Kan vi ikke? Okay, der er ikke noget. Er der noget, vi kan æde her? Crouch. Okay, hvad kan vi her så? Hvad kan vi her, buddy? Kan vi købe vand eller sådan noget? Vi kan ikke noget. Kan vi sidde her? Vi kan ikke sidde her. Jeg tror altså ikke, vi skal opholde os her eventuelt. Synes jeg har kigget på de her hylder længe nok. Fedt. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme udenfor, fordi... Lad os lige prøve at tjekke ud her. Og det er bare sådan en vendeplads her. Lad os prøve at tjekke, om der er noget oppe i det her tårn her til at starte med. Det er nok meget godt, det tænker jeg. Lige at se, om der er et eller andet her. Eller her. Ikke en skid. Rent vi herop for ingenting. Fedt, Serrano. Super fedt. Lad os komme ned igen. Prøv at tjekke det her. Det er mega fedt. Det er super fedt. Man kan nærmest fornemme, hvor piskoldt der er ham her. Og han fryser garanteret herre meget. Der er ikke noget her. Det er bare sådan en vendeplads. Okay, lad os prøve at se, om vi kan komme ned ad den anden vej, fordi jeg tænker lidt, at vi måske ikke skal... Vi skal nok ikke tilbringe natten dernede. Det er nok ikke meningen. Eller er det? Jeg har ingen idé. Vi skal den her vej her i hvert fald. Prøv at lægge mærke til... His last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Vi kan ikke komme den vej der. Hvorfor kan vi ikke det? Det er nok fordi vi kan unlocke et eller andet. Vi mangler nok at unlocke et eller andet. Men lad os lige prøve at se om, kan vi gå ud her i skoven eller hvad? Kan vi ikke komme længere ned til? Okay, fedt. Jeg skal bare lige tjekke. Det er meget fedt at tjekke de her spil ud, når det nu er... Og prøv at se, man kan se røgen fra huset derinde bagved. Det er meget fedt at tjekke de her spil ud, når det nu er en alfa. For lige at se, om der er et eller andet vi kan, og om der er nogle ting, der har ændret sig og sådan noget fra gang til gang. Det er så rigtig, rigtig bladret det her. Så vi kan ikke komme derop igen. Det er jo ligegyldigt. Vi skal nok herned til den her. Kan vide, om vi skal finde ting til at lave vores bil. Eller om vi skal satse på, at det klarer op på et eller andet tidspunkt. Det tror jeg måske, vi skal. Så vi kan ikke komme nogen som helst steder herude, kan vi det? Og er der noget, vi kan bruge her til noget? Absolut intet.
Han har varmen. Det er super fint. Jeg tror ikke, han er ved at dø af noget, som helst. Kan vi komme over her? Nej, vi kan ikke komme den her vej. Okay, så er det i hvert fald udelukket. Vi kan ikke komme den vej. Lad os se, om vi kan noget her. Der er jo ikke noget her, vel? Der er ingenting. Er der noget heroppe? Er det her noget? Ikke noget, ikke noget som helst. Kan vi komme op her? Kan vi hoppe heroppe over? Nej, det kan vi heller ikke. Det kan vi heller ikke sige. Lad os lige prøve at tjekke det der hus igen, fordi det kan være, vi har overset eller andet, tænker jeg. Hvad er det her? Det er en stolpe, okay. Lad os prøve at tjekke huset, om der er noget, vi har overset. Vi tager lige sådan en lock med her. Så kan vi i hvert fald, om ikke andet, så kan vi få gang i ilden igen, hvis der den går ud. Look. Sådan der, perfekt. Men lad os prøve. Der er ikke noget. Har vi misset et eller andet her? Er det her noget? Taske. Det kan vi heller ikke bruge til noget. Jeg er garanteret, at vi har overset et eller andet. Serrano, hvad har vi overset? Hvad har vi overset? Kig i skraldet. Det gider vi heller ikke. Turn off. Det er jo lige meget. Prøv at se, der ligger en der penge i askebæret og alt muligt. Det er super godt lavet, det her. Det er super godt lavet. Jeg var glad for den gamle version af det her. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor de har lavet det om, og hvad der er sket. Jeg kunne i hvert fald ikke få lov til at starte spillet derfra, hvor jeg var kommet til. Og det undrede mig sådan lidt. Måske, der er jo ikke noget her, Sarno. Vi kan jo ikke lave noget her. Ingenting. Jeg ved om... Skal vi prøve vores bil? Ja, vi prøver vores bil. Det har vi selvfølgelig ikke prøvet. Vi har ikke prøvet vores bil, om den overhovedet kan. Det kan jo godt være, at vi er heldige. Lad os lige prøve at tjekke den. Den holder lige herop. Så det kunne være, at vi var mega heldige. Sådan her. Lad os komme ind i vores carspad. Needs to heal his wounds and warm up his body before going any further. Okay, hvordan var det nu, vi fik menuen frem? Det var ikke der. Hvordan? Menu eventuelt? Kom nu. M for map, selvfølgelig. E. Nej. R. T. Y. Q. Q, det er map. Okay. Okay, lad os prøve at se. Escape. Escape, det er menuen. Journal. Equipment. Lad os lige prøve at se her engang. Det her op, det er vores condition, åbenbart. Lad os prøve at se her, hvad vi har. Vi har et kamera, vi har en lygte, journal og map. Okay. Lad os prøve at se her. Det var ikke det der. Consumables. First aid kit. Nu brugte vi vores first aid kit. Prøv at se her oppe i hjørnet. Det blev jo mega fint. Lad os prøve at se, om vi kan komme ind i bilen nu. The car is stuck in a snow gap. It will not move without help. Okay. Den er... Vores bil sidder fast. Kan vi skubbe den ud? Kan vi skubbe den her? Lay chains. Snedigt. Vi samlede jo kæder op. God damn it. Skal vi gøre det ved alle hjul? Jeg lige prøve at gå herover og kigge, om vi kan noget herover også. Hvor er det snedigt det her, mand. Vi samlede jo kæder op inde i hytten. Lad os prøve at se, om vi kan komme ind. Sådan der. Nu er vi ude og rulle igen. Lad os prøve at se, om vi kan bakke en gang. Lad os prøve at se. Ja, vi kan bakke. Sådan. Det er snedigt lavet. Det er mega snedigt lavet. Det er super fedt. Vi skal en anden vej, buddy. Vi skal fremad. Fedt. Lad os køre stille og roligt. Ikke nogen grund til at forhaste os her. Wow. Stille og roligt. Sådan. Ikke så vildt. Man kan ikke se en skid i snevet her. Det er altså super fedt twist, de har lavet det her. Så gør det ikke. Så har jeg ikke noget mod at starte forfra. Når de laver nye ting. Det er jo super nice her. Wow. Vi kan ikke se, hvor vi kører. Vi kan overhovedet ikke se, hvor vi kører. Stille og roligt. Step out. Okay, vi skal ikke step out i hvert fald. Jeg tror, vi kører stille og roligt, fordi... Ja, der er ikke nogen grund til bare at brage det ud af. Lige pludselig går det galt, så skal vi dreje, og så... ser jeg overhovedet ikke, hvor vi er. Men prøv at se, hvor svært det er at se noget her. Det er fuldstændig sindssygt realistisk, det her. Så det her skilt her, det så vi også sidst. Yeah. Nu holder jeg bare øje med skiltene og alt muligt. Fedt. Manastan region. Okay, det er en ny region, vi kom ind i. Og det er måske heroppe af, vi skal, tænker jeg. Kører vi godt nok i venstre side her? Det skal vi nok ikke, Sarno. Vi skal nok over i højre side. Det var det, der gik galt sidst, ikke? Med ham spritbilisten, kan du godt huske. Lad os prøve at se her. Wow. Det er realistisk, at man ikke kan se noget som helst. Ja, det er realistisk, at man ikke kan se noget som helst i en snestorm her. Wow. Loader den nu, eller hvad? Eller gik den fuldstændig i stuk? Okay, den loadede. Fedt. Den loader lige en ny region her. Fedt nok. Nu er vi ved at være op ved den der General Store.
så overtager den selv. Hvor er det fedt. Det gjorde den heller ikke sidst. Det er mega bladret det her. Sådan der. Fik jeg en achievement, den kan I selvfølgelig ikke se på skærmen. Der står rendezvous. Okay. Lad os så prøve at se her. The General Store. Se, jeg ved, vi ikke kan tanke. Upsi, hvad er det? Vi kan tanke for den her måske. Vi kan ikke tanke for den her. Surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Selvfølgelig, vi skal ind og tænde for noget strøm herinde. Okay, det her det er også nyt. Der lå nemlig ikke en mand her sidst. Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was okay, skal vi tage detective to figure that out. Vi skal tage et billede af det her umiddelbart, okay. Lad os prøve at se, om vi får et godt billede af ham her. Det er et super godt billede. Sådan her. Jeg er lige lidt stille, fordi... keep picture. Jeg er lige lidt stille, fordi jeg lytter lige til både, hvad fortælleren siger, og til selve spillet. Hvad er der inde i? He knew this address. Okay, lad os komme ud af det her. Lad os se, om vi kan få gang i... Jeg ved, vi ikke... Ja, sådan der, skik strømmen. Så vil jeg sige, jeg ved, vi ikke kan få gang i strømmen, fordi at det hele det går. Okay. Vi skal ikke bruge det her til noget som helst. Hvad er det her? En seddel? Kan vi lige så godt tage? Og... That made him one of okay, fedt. Der sker ingenting her. First aid kit. Skal have det der first aid kit, og var der noget her, vi kunne bruge til noget? Jeg synes ikke, der var noget på hylderne her sidst heller ikke. Prøv at se, det er den her pumpe her, vi skal tænde for, og det er pumpe nummer 2, så vidt jeg husker. Men prøv at se, der sker ingenting, så vi skal have tændt for noget strøm et eller andet sted. Okay, lad os lige prøve at tjekke, om der var mere ved ham her. Det var der ikke, han er bare gone det her. Ups. Come on. Lad os prøve at se her. In darkest recommend us use a flashlight or lantern. Ja, det ved jeg godt, vi kan sagtens bruge en lommelygte eller en lanterne. Hvad? A secretary wouldn't be luxury here. Okay, fedt. Brosyre. Fedt. Okay, væk med den her brosyre her. Vi gider ikke læse det her. Tab. Man skal trykke tab for at gå tilbage. Okay, det var lidt mærkeligt. Electricity turned off. Electricity from generator. Og hvad så her? Okay, er vi så tændt for noget nu? Ikke en bjælle. Lad os lige prøve at tjekke herude, fordi jeg ved, der er en generator herude. Den står her. Oh, der er ulve. Væk med jer. Det her, det er... generatoren. Okay. Wait, was it about bears? Nå, lad os lige prøve, hvad er det her? Carl was used to strange phenomena. Hvad er det her? But a chunk of ice like this, as det tager vi lige et billede af. Vi skal selvfølgelig have, et billede af underlige ting. Sådan her. Perfekt. Og så lad os lige komme herhen, fordi... Næ. Vi kan vist tænde et bål her, så kan vi save spillet her. Det er super smart. Sådan her. Hvis det overhovedet vil gemme til næste gang. Det tænker jeg nemlig gerne, der vil. Det håber jeg virkelig, det gerne vil. Men lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få gang i den der generator her. Hvordan får vi det her kamera væk her? Sådan, væk med det. Så prøv at se, om vi kan få gang i den her. Vi skal have gang i den her generator på en eller anden måde. Ho, hvad står der her? Fixed generator. Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Okay, jeg er ikke elektriker. Carl was no electrician, but he could identify. Hvad med at sige det samme, mand? Bare fordi jeg kom til at trykke to gange. Smart. Okay, vi skal have, prøv at se, om vi skal have tape og en tang. Lad os gå hen og se, om vi kan finde noget tape og en tang. Garanteret der er det herinde. Jeg tænker lige, vi skal prøve at se, om vi kan få fat i en... equipment flashlight. Perfekt. Så kan vi se noget. Vi skal se, om vi kan finde noget tape og en tang et eller andet sted. Havde vi taget den her, eller hvad? Nej, det havde vi ikke. Der er ikke noget at tage. Hvor kan vi finde tape? Hvor kan vi måske finde tape henne? Jeg tænkte lidt her på skrivebordet, ikke? Men der er ikke noget tape. Hvor var det her? Var det et brev, eller hvad? Den tager vi bare. Hallo, flashlight, buddy. Der. Perfekt. Der er ikke noget til... vi kan tage det her. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Nå, det er sprittabletter. Fedt, dem tager vi lige. Eller firestarters, som de kalder dem. Lad os prøve at se, om der er noget... Ups. Tape. Det er en butik, det her. Det er ikke en butik. Der er ikke nogen tang her, vel? Masser af værktøj, men ikke nogen tang. Fedt. Kom nu med noget tape.
This place, the place is a mess. Ja, fint. Okay, lad os prøve at se om... Der er ikke tilfældigvis bare et eller andet. Det må der være. Det må der være et eller andet sted. Hvad er det her? Hvad er det her? Mysterious unbranded cans. Okay, fedt. Mystiske umærkede dåser. Kan man ikke sige det sådan? Det tror jeg. Climb up. Lad os prøve at se om vi kan... Oh. Hvad skal vi heroppe efter? Er der noget heroppe? Vi kan tage noget vin. Fedt. Hvad fanden skulle vi bruge det til? Ned igen, ned igen, ned igen. Vi skal ikke drikke for pokker der. Vi skal finde noget tape, og vi skal finde... Hov, vi kan tjekke skufferne. Ingenting. Tape. Nice. Skal der også være en tang her, eller hvad? Det her, det er et eller andet. According to that log, it seemed like the whole village nøgle. Fedt. Garagenøgle. Ingenting. Okay. Jeg har fundet en garagenøgle. Men ved I hvad? Jeg vil prøve at lede videre efter det her. Den der tang, jeg mangler. Og så vil jeg sige, at det her, det var alt for den her gang. Hvis I gerne vil se meget mere Kona som det her, eller det her, det er jo Kona. Hvis I gerne vil se meget mere af det her spil fra mig af, så husk lige at smide en kommentar og et like til den her video, så bliver jeg super, super glad. Det er ikke et krav, I må gerne. Så bliver jeg nemlig mega, mega glad. Og så vil jeg vende tilbage næste gang i det her super awesome spil, som bliver ved med at blive opdateret og alt muligt. Det glæder mig helt vildt meget til. Så vi ses næste gang. På gensyn. Hej hej.